Flere pranks, så giv den her video et kæmpe like. Og så vil jeg lige fortælle, at jeg har en Instagram og jeg har en Snapchat, I kan følge. Jeg hedder Alexander Vrå, begge steder. Hvis I nu er over at sove ved en ven eller veninde, så synes jeg, I skal prøve at lave den her prank på dem. Det man skal bruge, det er en telefon, og så skal man bruge nogle elastikker. Hvis jeres ven nu ligger og sover med telefonen ved siden af ham, fordi den ligger til ladning, eller hvad det nu kunne være, I går hen på telefonen, og så sætter I bare en helvedes masse alarmer til. Og måden I kan gøre det på, selvom telefonen er låst, selvfølgelig hvis det er en iPhone, I trykker på den her og skubber op, så er der et ur nede i bunden her. Den trykker I på, så går den ind på alt det her, så vælger I bare en alarm og sætter så mange alarmer der nu kunne være til. Lukker telefonen, og så begynder I ellers bare at sætte elastikker rundt om. Og I skal også huske at lave nogen på tværs, for det gør det nemlig sværere at få det op. Når telefonen så er fyldt helt op med elastikker, så har han ingen mulighed for at slukke de her alarmer, medmindre han vil tage alle elastikkerne af. Det er derfor I skal vælge at sætte nogen på den her led og den her led. For så kan han ikke bare trække dem af, så er der nogen der sidder i vejen. Skide god prank at lave på en ven eller en lillebror eller storebror eller storesøster eller hvad det nu kunne være. Gør det mens de ligger og sover, og så væk dem med en alarm der bare er irriterende. Det næste prank, det er også en prank hvor I skal bruge en telefon. I skal bruge jeres telefon, helst en iPhone, for det her handler om iMessage. Man sidder i en samtale, og de her 3 prikker, de bare bliver ved med at køre, som om at han skriver en total lang besked. Det kan være, I er blevet pranket, det kan også være, I ikke er blevet pranket. Men den måde, man i hvert fald kan pranke andre på, det er at gå ind på Google, skriv iMessage typing gif. Så trykker man stort set på hvilket som helst link. Nu tager jeg den her. Der kan I se billedet køre. I kan nok ikke se det så godt på skærmen. I gemmer billedet med de 3 prikker, som står køre. Og så sender det i en besked, så vil det komme til at se sådan her ud. I kan få jeres venner til at gå helt amok, fordi at de tror, I skriver sådan en lang besked. Men I har faktisk bare sendt et billede. Jeg linker hjemmesiden, hvor I kan finde billedet på nede i beskrivelsen. Næste prank, I kan lave, som er en af dem, jeg synes, der er sjovest. Der skal I bruge toiletpapir, et offer, en edderkop og noget lim. Der er link i beskrivelsen til, hvor I kan købe de her edderkopper. Det er bare ned at trykke på det første link, der er i beskrivelsen. Så kommer I ind på siden, hvor I kan købe de her edderkopper. Okay, nu sidder jeg her på toilettet, og I kan se, at I skal bruge sådan en edderkop her, som ikke vejer alt for meget. Og så skal I bruge noget lim. Jeg har bare taget en ud fra garagen af. Og så skal I bruge noget toiletpapir. Så tager I så lidt af det her lim, putter på edderkoppen, og så fast på toiletpapiret. Så lader I lige sidde og tørre lidt. Og når de så rykker i toiletpapiret, så kommer der en edderkop frem, og de får et kæmpe chok. Jeg har lavet det på min mor engang, og hun er ved at falde af toilettet.